Nå, hej, og velkommen til. I dag skal denne video handle om 8 dårlige undskyldninger for at komme sent i skole. Ja, først er simpelthen, undskyld, jeg kommer sent, men mit vækker, det vækker mig simpelthen ikke. Det kan jeg ikke gå for. Og den anden ting er simpelthen, undskyld, jeg kommer sent, men jeg skulle sgu lige høre, om jeg stadig var eftersøgt på politiet. Ja. Og den tredje ting er simpelthen, undskyld, jeg kommer sent, men bussen er kørt fandme ikke. Altså, den kom ikke. Så, det er ikke min skyld, altså. Det er buschaufførens skyld. Og den fjerde ting er simpelthen, undskyld, jeg er da ikke for sent på den. Jeg var her der i går. Den femte ting er simpelthen, undskyld, jeg kom sent, men jeg skulle lige lave en lektie færdig. Fordi at, dem havde jeg glemt at lave. Og den sjette ting er simpelthen, undskyld, men jeg sov. Ja, og den syvende ting er simpelthen, undskyld, jeg kom sent, men jeg gad ikke i skole. Det er din skyld. Og den ottende ting er simpelthen, undskyld, jeg skulle lige oplade min mobil. Du kender jo det godt, når ens mobil kun har 99%, og man bare vil have den op på 100. For sådan er livet. Men ja, det var alt for i dag. 8 dårlige undskyldninger for at komme for sent i skole. Næste gang, der bliver det 10, måske 8 ting, vi nok alle sammen har prøvet. Så hvis I kunne lide videoen, så smid der et link ned. Nej, ikke link, en tommel op. Så jeg tænker mig om dernede. Og subscribe derop. Kommenter dernede herovre. Og abonner. Det har vi sagt deroppe, ja. Og det var det vist alt for dag, så vi ses da bare. Hej!